Velkommen til ny episode af Livet på Landet. Episode 22, tror jeg det var. Vi er i fuld gang med forår. Eller vi startede sådan set i går, tror jeg det var. Med at pløje. Hvor Måns han pløjede det stykke derover, eller hele det stykke der. Mangler bare forager. Og så er jeg sådan set gået til over her. Og vi har gyllevognen kørende på fuld slæb, og det er noget Lambronor, noget gylleprøver, de er ude at køre med der. Med en sådan gøm af lille bitte, hvad er det, 16 ton eller sådan noget, engang 12 tons vogn eller sådan noget bitte noget, med en 3 meters nedfælder. Jeg ved ikke, om I kan se den fra solen. Og så kører vores egen gyllevogn, og kører en masse gylle, dog med slanger. Og så kører jeg og pløjer. Og en, det er jo helt vildt. Vi er ude og pløje med den blå. Eller den store blå til 70-30'eren. Ja, det er helt vildt, det ved jeg ikke. Det synes jeg er lidt mere spændende at køre med Puma'en. Det er lidt sjovere. Lidt mere automatik. Men det er simpelthen fordi, at alle de røde er i brug. Den 230'eren, den holder foran vores nye gyllevogn, AP25'eren, som er i gang med at blive klargjort indtil vores nye traktor kommer, som I vil se mere om et stykke tid. Om et par uger eller sådan noget, vil jeg nok lave en video om det. Optummen, den kører selvfølgelig for AP20'eren med fronttanken. Og 185'eren, der sidder for såsættet, som kører over på stykket derover. Så der er fuld gang i foråret. Og så dem der følger mig på Instagram, så at jeg lavede lige en upser med at jeg var ude og brak, så smadrede jeg en bagrude. Så det var lidt noget øv for at sige pænt. Sådan. Og det sagde jeg sgu bange lige pludselig. Så kom der en, jeg ved ikke om det var fordi jeg ramte en sten, det skal jeg ikke kunne sige, eller om det var fordi ruden sad i spil, men bagruden her, den sagde jeg sgu bange. Og jeg fik glasgård ud over det hele, og blev nødt til at køre hjem og skifte traktor, og pisse og lort, det var rigtig øv. Men det kan ske. Og det var sådan set meningen, at jeg ville lave en video med det, men da jeg havde taget kamera på, lige før jeg trykkede start, der sagde jeg sgu bange. Så man kan trygt sige, at jeg var ikke lige i humør til at snakke med kameraet der. Det var ikke lige så sjovt. Heldigvis så kom bittemor med en madpakke til mig og solværende en kop kaffe, så det var fint. Så kunne hun få mig lidt på køl igen. Men dag, vi er ude at pløje. En af mine yndlingsting at gøre. Jeg synes, det er... Det er ikke fordi det er mest spændende, men det er sådan utrolig, hvad skal man sige, det er sådan behageligt at gøre. Det er en dejlig, stille og rolig opgave. Du kører og vender noget jord, det er nemt at se, hvor man er kommet til. Lig, kør frem til den ene ende, vend om, kør tilbage til den anden ende. Bare hold den i rillen, jeg behøver ikke engang røre ved rattet. Det er så dejligt nemt. Og ploven, den kører man bare lige og justerer lidt på en gang imellem. Nu er det her heldigvis, jeg vil ikke sige det mesterlige, men det er fint lige til mig. Det er ikke fordi jeg sidder og hiver i et bredt for skyden hele tiden, eller hvad man lige kalder styrer tommerne for at rette det fuldstændig op. Det var pisse nemt at gøre lige nu, fordi det er bare for landhjulet til at følge en nedfældetænderen der, hvor de har kørt. Og så bare for det til at følge hele vejen ned, så har du en helt lige fug. Når jeg sætter i gang her, så sætter jeg ned i gear 9. Det står på min skærm hernede, det kan I sikkert ikke se. Så kører jeg hen til fugen. Det går lige lidt langsomt, fordi jeg er i gang med at demonstrere det. Så kører jeg ned i fugen, og så siger jeg, her skal jeg sink. Så trykker jeg sink. Trykker på min hastighedsfart, eller den der styrer mine omdrejninger.
gear, 2 gear op til gear, kører i gear 11, så passer med at køre 8 km i timen. Det kan I så heller ikke se, fordi Gopro lige er åndssvært overlig til at fange sådan noget. Og så er jeg sådan set rimelig kørende. Det kan man sige, det er min forærautomatik. Jeg er ikke så kendt med det blå her, så jeg ved ikke, hvordan jeg går ind og programmerer det hele til at være forærautomatik. Så det er min måde at gøre det på. Så tager jeg selv ned og styrer farten på traktoren. Sikker den er. Så nu er det mig, der styrer farten. Og så her tager vi lige gear ned, så vi lige kan tage lidt mere stille og roligt. Og hejs plogen. Så på plogen den er helt op. Og den vendt. Til dem, der er lidt hurtige, eller dem, der så sidste års pløjevideo, de kan se, at det er samme stykke, som jeg kørte på sidst. Hvor vi kørte derfra og tilbage, hvor vi havde på højre side af mig hele tiden, der kørte vores zoomskin, vi havde på demo. Så det er sådan lidt sjovt, at jeg vælger at filme på samme stykke igen. Men nu håber jeg lidt på, at jeg får lidt flere pløjevideoer i år. Sidste år der havde jeg kun en halvanden video. Jeg tror, jeg havde én video på sig selv, og så havde jeg den, der klippet sammen med, hvor jeg kørte har eller pakke. Så jeg håber på at få banket lidt flere ud. Det er i hvert fald, nu krydser vi fingre. Det er selvfølgelig ikke. Jeg kan ikke sidde og forklare det samme og samme og samme og samme, så det bliver nok mere sådan lidt meget klippen i, eller hvad. Lad os nu se, hvad det bliver til. Det kan også være, at det bare er kamera på hovedet, og så bare pløjer os og sige ingenting. Det. Lad os se, hvad det bliver til. Og så håber jeg på, at der kommer nogle pakkevideoer, jeg håber på, eller hvor jeg kører med pakkearmen. Og håber på, at der kommer noget. Ja, lad os se, hvad det får at bringe. Regn i hvert fald med, at det er. Der kommer nogle gode videoer. Også fra stallen. Jeg har lidt forhåbning om, at jeg kan få filmet lidt derinde fra. Og så kommer den der spændende video med nye traktor, hvor jeg lige vil filme lidt på den eller et eller andet, jeg siger. Nu håber man kan høre på kameraet. Men den her speeder, den larmer af helvede til. Nu har jeg lige taget foden under, så holder den kæft. Slipper igen. Det tror jeg, at jeg skal have fundet et eller andet til at sætte under, fordi det her det bliver sindssygt. Det går nok det galteste, jeg var med til længe. Oj. Men når man godt klik. Kæft, der er holdt den pedal der. Når man godt kan læse savnen, når man bare kører med de fem fure her bagved, det er, at jeg ikke har de to fure foran, som jeg plejer at have, når vi kører med caserne. Men det kan vi ikke rigtig have på den her. Fordi vi har ikke nogen liftkontrol op foran. Så det bliver selvfølgelig lidt nøjøl, hvis vi bare kører og sætter den. Jamen, de gør det ikke, men ja, det er nu pange, i hvert fald, lad os sige sådan. Man kan godt gøre, hvis man virkelig vil. Men så kan man sige, så har man jo ikke. Den hovedpine er hele tiden skal lige de to fure ekstra over, som man regner med. Så når man skal i fugene, så det er lidt mere, lidt nemmere at bare pløje med en plov bagved. Når først man lærer at køre ordentligt med en frontplog også, så er det skide lækkert. Fordi du kan virkelig få pløje ud i nogle hjørner, hvis man ved, hvad man laver. Så det er sådan en af plusserne. Også så ser det pisse godt ud, når man kører med en frontplog, fordi der er ikke særlig mange, der gør. Så det er sådan lidt specielt, når man kan filme det lidt, eller hvad skal man sige, man kan vise, at man kører med en frontplog, fordi det er lidt specielt at se. Jeg synes stadigvæk, det er sådan lidt sjovt at køre med en frontplog. Der er sgu stjæt. Men
anden måde, så når man kører, kommer tilbage og kører bare med de 5 fure bagved, så er det lidt nemmere. Det er lidt mere overskueligt, og der er ikke så meget at holde styr på, og ikke så meget at kigge efter folk. Der skal du sidde og kigge frem og tilbage og frem og tilbage, når du kører med en front på, hvor det her det er bare hele tiden tilbage, og så kigger du lidt frem for lige for at skåne din nakke selvfølgelig. Nå, nu er jeg kommet lidt videre. Du kan se, nu har jeg pløjet den forrige her. Vi skal se, om kameraet sidder ordentligt. Det gør jeg der. Kom lidt videre. Pløjt den forrige her. Og er i gang med lige at lave en vendeplads her. Ja, vendeplads. Lige lave den der hak der, som man laver. Og der er så lige pløjet for her, som I kan se. Så nu skal jeg bare køre op i det, så det er super nemt for mig selv. Bare fortsæt. Kør. Kigge. Cirka der. Løft. Så det er bare gear. Og så ved jeg godt, at der kommer lidt græs op her, men det er simpelthen, det er små ting. Det er ligegyldigt. Det bliver alligevel vendt, når man kommer og vender med, hvad er det, laver foran igen. Nu laver det fuck up der. Det er træls for den her. Kommer jeg til at slippe, mens jeg ikke er helt færdig med at vende, så sidder den så fast. Så når jeg rykker igen her, så begynder den at vende til den modsatte vej. Og det er pisse irriterende, så nu skal jeg lige rette den op igen. Og når jeg kigger noget, fordi jeg sidder med kamera på. Sådan. Og så skal jeg lige vende igen. Så det er lidt ulempen med det her. Pisse nu, at det ikke bare sidder på en timer. Sådan. Og så bak tilbage. Nu skal jeg jo bare køre den fug her, som jeg har lavet. Sådan der. I den 9. Og så tager jeg og kører frem her. Laver et normalt træk. Lad os sige hertil. Lige stop. Løft op. Drejer over. Og lige gør det næste træk klar her igen. Det er så sidste gang, jeg gør det her, fordi nu har jeg fået lavet en ordentlig firkant her. Det er sådan lidt meget arbejde i den, det får jeg her. Jeg siger der. Og så kører frem. Og jeg synes, her det er meget godt. Stop, løft. Og så kører jeg over der, hvor jeg ligesom løftede plogen før, og så kører videre. For så har jeg ligesom pløjet for mig selv, så når jeg kommer tilbage hertil, jeg ikke skal til at køre helt op til vejen. Og så det stykke, jeg ikke har pløjet, jeg skal vende plogen om, eller vende hele traktoren om, og så pløje det, og så kører jeg det, jeg har pløjet. Det slipper jeg for nu, ved at jeg har lige pløjet det her. Så det er sådan, på min måde synes jeg, det er smartere, men der er nok andre, der griner af mig. Der. Lad os komme afsted. Sådan. Elde, sådan der. Og så er vi flyvende. Og så gør jeg det ikke igen, når jeg kommer op. Nu kører jeg bare op og laver det træk, der er færdigt, og så går jeg i gang med at pløje normalt. Og så kommer der en kil herover, så den skal jeg lige have tegnet op, så jeg lige sådan ved selv, hvor jeg skal stoppe, for det er lidt svært at se, synes jeg, i kil. Men det kan vi tage, når jeg kommer dertil.